og velkommen til Pizza-toilettet. I dag skal vi have lidt Twilight og New Moon og alle de andre gode hitter. Og så skal vi spille det allernyeste musikhit for jer. Alle de gode fra Boogie-listen fra 2009. Som jeg alle sammen ved, så kom der jo i sidste år et helt nyt film, der hed Twilight, som blev et stort hit for alle teenagepigerne. Den er så god. Og så i dag så har vi fået to i panelet, og det er en dreng og en pige på 14, ja. Og de skal fortælle os lidt om deres mening. Ja, som før sagt, så skal vi i dag høre, eller så skal vi nu høre meningen fra en dreng og en pige, som hedder Lasse og Christine. Vi starter med at spørge om Christines mening. Hvad synes du om Twilight? Jeg synes Twilight er helt genialt lavet. Rigtig god film. Hvad synes du så om Robert Pattinson? Han er mega lækker. Det lyder rigtig godt, og jeg er helt enig med dig. Så går vi over til Lasse og spørger, hvad er din mening om Twilight? Den er bare dårlig. Hvad synes du om Bella, som også hedder Kristen Stewart. Jeg har ikke set film, så det udtaler mig ikke om. Synes du, at hun er pæn? Jeg ved ikke, hvem hun er. Og det var så Christine og Lasses mening. Ja. Og nu videre til et telefonopkald, vi har fået fra Rødkøbing. Det er Ingolf, der ringer for at sige, hvad han gerne vil høre. Mit navn er Ingolf. Jeg vil gerne høre en stor hitter, som hedder den der 19 der. Den er rigtig god, ja. Så Ingolf, han vil gerne høre, det er 19. Så lad os sætte 19 på. Jeg har trukket 19. Jeg har jogget i en lort, samlet den op og bidt i den. Og det er 19. Og når jeg prøver på at give den videre til en anden idiot, får jeg den lige i hovedet igen. 19. Det startede med, at jeg kom lidt for sent op. Og det var så den sang. Og nu er det til Slagsballen. Nej, hvad? Inden for drængslet, der var lort med væggene. Hørte det? Nej, hvad? Nu er vi i skole, har været i Fyns Stiftstiden på grund af, at der er dårligt indeklima. Hvad? Ærligt, ved I hvad? Nej, hvad? Robert Pattinson spækker 30 centimeter. Og den er de bedste, og den kan ingen tæske. 7. er nu taber, super pik på aber. Toilettet. Doing your mom, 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 doing your mom. You know we straight doing your mom, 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 doing your mom. You know we straight doing your mom, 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 doing your mom. You know we straight doing your mom. I'm doing your mom, yes yours. First order in the Walmart, picking out your drawers. Big Dolly Parton hair like an 80s prom queen, but her ass was looking good all up in them mom jeans.